Kender I det, hvor tvivlen tager over ens sind, og man bliver helt fortvivlet over hvilket område man skal bo i? Befinder du dig i samme situation, så lyt godt efter. Alle steder har deres fordele og ulemper. Mange ønsker den dejlige ro, stilhed og natur, man finder ude på landet. Men mange vil ikke gå på kompromis med deres frihed og fællesskabsfølelse, som man finder i den indre by. Kombinerer man de her to områder, nærmer man sig Gentofte by, der har den eftertragtede ro, hvor man kan høre fuglenes sang, og den dejlige tilgængelighed til arbejdet, hvor der kun er maksimalt 15 minutter kørsel til den indre by. I det her område så finder man mange lækre huse med store græsplæner. Hvis man nu er inde i byen, så er det altså ikke alt for langt væk fra Gentofte, i det vi har flere motorveje og en station, der ligger meget tæt på de fleste huse her omkring. I Gentofte by så er der kun fordele. Velkommen til Hammerslag. Oldtidsfund viser, at der har været beboelse ved Gentofte Søs bredder lige siden stenalderen. Kirken, som i dag er byens ældste bygning, daterer sig tilbage til 1100-tallet. Bydelen er utrolig attraktiv med deres flere dominerende landskabselementer. Bydelen består af en blanding af forskellige typer bebyggelse og anlæg. Gentofte Sø samt Bernstorparken danner nogle naturlige grænser for bydelens bebyggede områder. Rådhuset og Gentofte Hospital hører ligesom Stenå Diabetescenter til de mest dominerende bebyggelser i bydelen. Den nordvestlige del af området er præget af at være stedet, hvor 3 motorveje mødes. Og ifølge Yvonne er det ikke alt i Gentofte, der er godt. Man skal nemlig være placeret på det rigtige sted. I ØK? Ja. Og for at blive det, skal man være af god familie. Jeg har været op og tale med dem. Man skal helst bo i Gentofte, på den rigtige side af Lyngbyvejen. Vi er nu nået til aftenens første hus. Og jeg vil velkommen ind Ole Lundstrøm, som vil forklare lidt, hvordan salget af huset gik. Nå, hvordan vil du sige, at det her salg gik? Jo, jeg vil sige, at det var et virkelig let hus at sælge. Altså, ja. For det første så er det jo et Gentofte-område, som er et rigtig godt område at starte en familie i. Og derudover så er huset jo perfekt størrelse til at have en familie på 4-5 stykker. Ja. Derudover så er der jo også mulighed for, at man kan have sport for børnene, som ligger bag ved mig, hvor der er CBK og rideskolen. Og derudover så er der jo også let adgang til transport ved, at Gentofte station kun ligger 2 minutters gang ved. Okay. Derudover så har du også kommunen lige i nærheden og brandstationen, så det vil sige, at der er nok ikke stor fare for, at det her hus brænder ned. Ej, men det føler man sig meget sikker her. Og hvordan var fortjenesten, eller var der noget afbud her? Fortjenesten på dette hus, det var 1,3 millioner, så det var jo rigtig godt. Det var holdt derop. Jamen, tusind tak for hjælpen. Selv tak. Aftenens første bolig ligger selvfølgelig i Gentofte, hvor der både er en have og en kort gågang til alt, hvad der er brug for. Boligen består af et stueplan, hvor der er 2 stuer, 2 værelser, et bad, et bryggers, en entré og et køkkenalrum. På første sal så støder man på 4 værelser, en gang og en altan. Peter Ingemann og Jeppe Kaufmann. Hold øst og vest. I dag så skal vi finde ud af, hvem der vinder sejren hjem, og om hvem der kan gætte prisen af huset bedst. Vi har fået det. Hvordan tror I, at huset er gået her på den her grund? Hvordan vil I? Jeg tror, det går meget godt. Det er en god location her midt i Gentofte. Ja. Er du enig? Ja, okay. Jeg kan sige, at vi har fået en fortjeneste på det her hus på 1,3 millioner. Wow, ja, så det skal I lige inkorporere i prisen. Ja, det må sige. Så lad os gå indenfor. Ja. Velkommen ind. Nu bevæger vi os ind i køkkenalrummet. Nå, hvad synes du om rummet?
Det er stort. Ja, det er dejligt rummeligt og op til loftet og meget, meget luftigt. Det er en meget flot køkken. Ja, det er også lavet af ægte egetræ. Ja, det er meget flot og moderne. Ja, og hvis vi kigger herud, så ser vi jo på haven. Ja. En kæmpe have, hvor man kan spille fodbold og hvor man kan lege af mulige ting. En rigtig familiehave. Det er lige præcis en rigtig familiehave. Og så er der også et dejligt praktisk køkken. Man kan se sådan her, at opvaskemaskinen, den faktisk passer ind med de her dejlige skuffer. De går i et. Det er jo meget rart og skabende. Det er et meget moderne køkken, kan man jo sige. Ja, der er en pakkeovn. Det er altid praktisk at have. Det er altid dejligt og hyggeligt. Til kolde vinter, ja. Lige præcis. Rigtig familiested. Ja. Udstue. Og meget dejligt og meget moderne igen med det lyse gulv og altså det hele. Meget praktisk rum, ikke? Meget praktisk og meget sommerligt rum. Ja. Hvor man kan sidde og læse, eller man gør, hvad man har lyst til. Ja. Nå. Lad os bevæge os op ovenpå. Så er der et dejligt badeværelse. Det ser nyt ud. Det ser nemlig nyt ud. Meget moderne. Meget plads til at gå i bad og 2 håndvaske. Man får virkelig, ja, lige præcis. Til hver hånd. Lige præcis en til hver hånd. Og så kan vi jo se CBK. Det må jeg sige. Det er en dejlig udsigt. Det er en god udsigt. Det er en god udsigt. Vi er nu kommet til vejens ende, hvor vi skal have nogle bud. Og hvad siger du? Jeg siger 17 millioner. 17 millioner? Yes. 17 millioner Ja. Kroner? Jamen, og hvorfor siger du det? Det er en god location og et generelt flot hus, kan jeg sige. Ja. Så ja, det er sikkert 17, kan jeg sige. Det er sikkert 17? Yes. Hvad siger du? Jeg vil sige 16. 16 millioner? Samme årsager. Samme årsager? Jamen, jeg kan sige, at huset det er solgt for 16 millioner og 250.000 kroner. Det er godt. Det er 250 kroner væk. Du vandt. Okay. Kom så, Kjeld. Ja, skal vi hjem nu? Nej! Vi skal ikke hjem! Vi skal videre! Bernstorff Slot blev opført af udenrigsministeren J.H.E. Bernstorff i 1765. Slottet er tegnet af den franske arkitekt Nicolas Henri Jardin. I 1842 overtog kongefamilien slottet, hvor at storhedstiden var, da Christian den 9. hver sommer samlede sin familie fra Europas konge- og fyrstehuse her. Derudover boede hans søn, prins Valdemar, i slottet fra 1906 til 1939. Herefter flyttede Civilforsvarets befalingsmandsskole ind, og i dag er slottet ejet af staten og forpagtet som kursus- og konferencecenter. Nord for slottet er der også noget for de kunstneriske anlagte i den svenske villa, som rummer blandt andet skriftende udstillinger og en hyggelig café. Lige nu så befinder vi os i Gentofte centrum. Faktisk skete der i 1900-tallet en byudvikling, hvor området gik fra en landsby til et nyt gadebillede med etagebyggerier. Hvis vi kigger her omkring, så ser vi, at byen er omringet med små butikker, hvor man kan finde alt, man har brug for. Man kan finde en Danske Bank. Der er simpelthen politibiler her i bydelen også. Og så har vi apoteker, vi har fitnesscenter, vi har Netto supermarkeder, og vi har faktisk vores egen lille kilopallade, en biograf. Det andet hus, vi skal se på i aftens program, er et flot hus med en fantastisk beliggenhed. Den ligger nemlig lige ud til Gentofte Sø. Gentoftes fortolkning på søerne i København. Det unikke ved Gentofte Sø er den utæmmede natur, som er det bedste bud på ægte natur tæt på København. Det er her, man finder den ægte idyl. Gentofte Sø med mose, friarealer ved Stenø Diabetescenter og Gentofte Sportspark er et markant, sammenhængende, grønt og rekreativt træk i bydelen. Lige nu så er vi kommet ved aftenens andet hus. Og vi har fået Ole igen ind for at fortælle lidt om, hvordan salget gik. Hvordan gik det? Jo, igen, det her var også et virkelig let hus at sælge. For det første, så har vi Gentofte Sø lige over på den anden side af garagen der. Og det er jo dejligt, når man skal gå en tur om morgenen, og man tager en løbetur og sådan noget. Præcis, dejligt. Det er så perfekt. Også familien, der købte, de har sådan
stor huskyhund. Så, ej, hvor rart. Ja, den kan gå hele vejen rundt om søen og blive luftet rigeligt. Og så sagde du også, at Gentoftegade, det er også lige i nærheden af Gentofte. Det kører sådan parallelt med pizzeria og til alt det. Og, ja, præcis. Gentoftegade, det ligger også sådan længere hen, og så har vi så Gentofte Station. Så det vil sige, det er også lige nærheden. Ej, hvor perfekt. Det er jo en perfekt beliggenhed. Ja, du har... Og hvis jeg må... Kan du høre det? Præcis. Stilheden her er fantastisk. Der er ingenting. Det er fuldstændig ro, og man har stadig alle de her faciliteter. Det er vidunderligt. Det er fantastisk. Nå, men jeg siger tak for hjælpen. Selv tak. Aftenens anden bolig ligger som sagt lige ved siden af Gentofte Sø, og det er derfor nemt at få ro på den ellers så stressede hverdag. Med boligen indgår en lang indgang, en have og en fantastisk beliggenhed. Huset består af en garage, en terrasse, en udstue, en stue, et køkken, 4 værelser og et bad. På første sal finder man 4 værelser. Nå, nu hedder jeg velkommen igen. Ja. Det er aftenens andet hus. Hvad synes I om det her udefra? Hvordan ser det ud? Det er jo en stor og en flot have. Ja. Med rhododendrer. Og... Ja. Masser af planter og masser af plads til at spille fodbold og hoppe rundt og lege. Nå, lad os gå ind i huset. Hvad synes du så lige, når du ser det sådan her? Det er en flot hall, vil jeg sige. Ja. Og praktisk igen. Og et dejligt stort køkken. Med plads til det hele igen med noget... Ja, det er marmor igen. Marmor igen. Kører vi 3 her. Nu er vi inde i badeværelset. Yes. Hvad har du at sige om det her dejlige badeværelse? Fint badeværelse. Ja. Ja. Det er også den her bruser. Det er faktisk en dyr Ja. som er meget moderne her for tiden. Den har sådan en regnfølelse. Ja. Det var også noget, der var meget eftertragtet, da det her hus blev solgt. Nå, vi bevæger os op i en etage. Får vi et højde på? Håber ikke, du er højdeskræk? Nej. Nej? Det er heller ikke så højt. Hej, Anders. Også med trone. Er du trone? Nogle gange. Nogle gange. Ja, nogle gange kan man godt blive lidt trone, når der sker dårlige ting. Dejlige, lækre vægge. Møbler. Udsigten. Perfekt udsigt. Dejligt, når man vågner om morgenen lige at kunne se ud i haven. Den velplejede have. Og så også de her skrå vægge. Meget moderne her for tiden. Det er meget almindeligt at lave det nu. Hvad er så det, vi har her? Det er en svensk kakkelovn. Ja, det var faktisk også noget af det, som fik salget i gang. Ja. Meget moderne også nu på tiden, at begynde at komme ind til Danmark og sådan noget. Hvis vi går ind her, alle pigers drøm. Alle kvinders drøm. Walk-in-closet. Ja, lige præcis. Walk-in-closet. Hvor der er plads til tøj og opbevaring. Det er dejligt. Nå, vi er nået til fuldstændig vejens ende. Yes. Og vi skal have nogle bud fra jer. Ja. Hvad siger du, Hold Øst? Jeg vil sige 24 millioner kroner. 24 millioner kroner? Hvad siger du, Hold Vest? Jeg siger helt det samme. Også 24 millioner. 24 millioner kroner? Ja, og huset, det er solgt for 22 millioner og 600.000 kroner. I er altså begge to lige fra prisen. Ja, det er sgu mening. 1 million og 400.000 kroner væk. Ja. Og det betyder jo, at du er aftens vinder. Tak. Tillykke med det. Ja. Og du vinder en splinter ny oplader. Wow. Så kan jeg oplade min mobil nu. Det er jo perfekt. Så siger vi tak for i aften, og vi ses i næste uge.